Hej, jeg vil gerne præsentere kampsport eller kampkunst. På engelsk hedder det martial arts, som nok bedst vil oversættes til kampkunst. Men i dag i Danmark bruger man nok ordet kampsport mest. Men alt i alt handler det om en eller anden form for kamp. Martial arts er et ord, der egentlig kommer fra det græske kamp for Mars, som er deres krigsgud. Så der ligger en masse ting bare i navnet, som er spændende at diskutere her i idræt. Hvad er det, man taler om, hvis man taler om kampkunst, og hvad taler man om, hvis man taler om kampsport? Og kampkunst vil man nok sige, at det vil ligge mere over i idrætsbegrebet, og kampsport er selvfølgelig, som det antyder, mere i sportsbegrebet. Så kampkunst kunne være sådan noget som de koreografiske elementer af kampsport, som at kata, eller at man kan gøre det for en åndelig eller spirituel søgen. Hvor kampsport vil man sige, det der, hvor man konkurrerer om medaljer eller prestige på anden vis. Oprindelsen til kamp eller bare vold, for hvad er det for noget af det her? Hvis det egentlig bare er vold mellem to mennesker, så har det nok fundet sted, siden vi mennesker har været på denne jord. Men i og med, hvis man skulle se det i et idrætsmæssigt perspektiv, så skal man sige, så skal det være en eller anden form for systematiseret kamp eller vold. Og det har man kunnet se allerede 10.000 år før Kristi, at der er nogle vægmalerier i nogle huler eller et eller andet, som viser mere organiserede former for kampe, hvor der er blevet enten brugt primitive våben, eller man har slået med de bare næver. Sådan i vores europæiske idrætskultur, så ser vi det helt sikkert i antikkens OL, hvor der var discipliner som brydning, og også en mere voldelig form for brydning, som hedder pankration, som man ser på stadion der, hvor det var sådan en form for, at alt galt, og flere døde faktisk af det. Romerrigets gladiatorer er også en form for kamp, men igen så har vi så våbnet, der kommer med ind her, så det er ikke den der kampsport, som man kender det i dag, som tit er uden våben i hvert fald, men der kommer våbnene med, og det gælder, kan man sige, også om at underholde via kamp. Middelalderens samuraier, for lige at gå væk fra Europa, fordi at det er jo Østen, som ligesom er det, vi kender og tænker på, når vi tænker på kampsport. Der er det i middelalderen, at man begynder at systematisere forskellige kampteknikker. Igen det militærbrug, for at træne ens soldater, som er de her samuraier. I middelalderen i Europa, så er det rigtig meget kamp med våben, altså skydning og fægtning og alt sådan noget, som er stort. Men der findes selvfølgelig også brydning og alt noget i landsbyerne, at der har været både brydekampe og tvekampe. 1900-tallet og frem, eller hvad kan man sige, den industrielle revolution og frem, så ser vi jo det her systematisering af kamp, og vi ser boksning, og der kommer regler og systemer for tingene. Og det sker altså også i Østen, hvor man ser karate og taekwondo, muay thai og alle mulige andre, kan man sige, stilarter begynder at formere sig i systemer og regler. Jeg vil koncentrere mig om et nyligt fænomen, der hedder MMA, og specielt fokusere på UFC. UFC står for Ultimate Fighting Championship, og det blev afholdt for første gang i 93. Ideen med det dengang var at finde ud af, hvilken stilart er den bedste til at kæmpe. Er det kickboxing, eller er det bokseren, der altid vil vinde? Er det ham, der dyrker karate? Altså, hvilken form for kampsport er den bedste? Og det er vigtigt, at der var ingen regler. Eller, der var faktisk nogle regler. Man måtte ikke prikke i øjnene, og man må ikke bide. Men altså, ellers var der ingen regler. Der var ingen vægtklasser, så det vil sige en meget, ham vi ser til venstre, som egentlig vandt det hele, Royce Gracie, han vejer lige under 80 kilo, og nogle gange kæmpede han mod nogen på plus 100 kilo. Der er ingen handsker, som I ser på billedet. Man måtte gerne have handsker på, nogle bokser insisterede på at have deres bokserhandsker på, det var ikke sådan en super god fordel, men der var ellers ingen regler omkring handsker.
Runderne varede en halv time, så det vil sige, at du havde egentlig uendelig tid til at slå dine modstandere ned. Det blev kæmpet i en oktagon, altså en 8-kantet kan man sige, scene, eller et bur, fordi der er det her høje net omkring, og den var relativt stor i starten. Vinderen af det første, det var ham her, Royce Gracie, som kæmper for sin familie og sin families dojo, som dyrker brasiliansk jiu-jitsu, som er en kan man sige, tilpasset form for jiu-jitsu, som er en selvforsvarsbrydningskunst, hvor det gælder om at submitte modstanderne, det vil sige få dem til at overgive sig enten ved kvælninger eller kan man sige brud på led eller ja. Og det var det han gjorde. Han ventede på at hans modstander blev træt, lagde sig enten ovenpå dem eller ned under dem på en eller anden måde, gjorde sådan at de ikke kunne slå ham, og så ventede de på at han blev træt, og når de lavede en fejl, så fik han fat i deres arm, ben eller hals, og så kunne han så få dem til at give op. Og det var en stor revolution, fordi hvordan kunne sådan en lille mand vinde over alle de her store, stærke mænd? Og det var teknik, og man så, at det som en succes, at man havde fundet ud af, at det her var måske den mest effektive form for kamp. UFC fortsatte med at udvikle sig. De første mange gange var lidt, som jeg har lige forklaret, uden regler og sådan noget, men relativt hurtigt kom der regler. Både fordi der var et pres fra, at det faktisk blev ulovligt i mange stater at dyrke, og det blev set på som barbarisk og en eller anden form for menneskelig hanekamp. Så der kom hurtigt regler omkring, at man ikke måtte slå i skridtet, og man måtte ikke hive i håret, og man måtte ikke tage fat ind i munden på hinanden. Så lige pludselig begyndte slag- og sparkereglerne at ligne lidt mere sådan det, man ser i moderne kickboxing eller muay thai. Men man måtte også et brydningselement. Handsker kom også på, som man skulle have handsker på. De er dog meget lette i forhold til boksning og hvad vi ellers kender af handskesport. Vægtklasser kom også på, sådan så man ikke så kæmpe store mænd slås mod meget små mænd. Og runderne blev minimeret til 5 minutter runder. Der kom også nogle regler for, hvor passiv man måtte være, at man ville gerne have, at sporten blev, kan man sige, mere underholdende ved, at det var mere stående kamp. Så det vil sige, at dommeren kunne godt rejse 2 kæmpere op. Det skete blandt andet efter ham, vi så, der vandt UFC 1, at han kæmpede lidt på en lidt kedelig måde, kunne man også sige, fordi nogle af hans kampe var meget, hvor han lå nede på gulvet og ventede. Og hvis han også var imod en anden bryder, der brød samme teknik, så kunne det faktisk tage rigtig, rigtig lang tid, flere timer, og derfor var det lidt kedeligt. Så nu lavede man nogle lidt mere lignende bokseregler, hvor at man skulle ligesom være aktiv, og man skulle være den fremadførende, man måtte ikke kun være i forsvar. I dag ser vi også kæmpe stjerner, der kommer ud af det, fordi det er blevet meget populært, blandt andet på grund af pay-per-view, og blandt andet på grund af ham manden, der er i billederne, som hedder Conor McGregor, som er en irsk MMA-stjerne, som gjorde sig bemærket i MMA ved at være den første, der vandt bælter inden for 2 vægtklasser. Letvægt og fluevægt, mener jeg det var, eller bantamvægt. Og han gør sig bemærket ved, at han slår folk ud, og det er meget underholdende, og han blev meget populær på grund af, at han var så god til at slå folk ud. Og han kæmpede ret hurtigt sig op i og kom til de her titelkampe, som han også vandt rigtig let. Det nye UFC er jo, det hele handler også om, at han er god til at sælge kampene ved det, der hedder trash talk, at han, kan man sige, sviner sine modstandere til offentligt op til kampene og skaber en eller anden form for spænding derved i kampen. Han har tjent rigtig mange penge, og det kan man se ved det billede der, hvor han er sin pels og kaster med penge. Den har også blandt andet gjort, at han efter sin UFC-karriere, eller kan man sige, den er jo måske ikke helt slut, at han har også kæmpet mod en bokser, som gjorde ham til mange millionærer. Han har også sit eget whisky-selskab, som også er en nyere ting inden for MMA. Altså vi har de her store stjerner, der kan gå ud og lave businesses ved siden af, og der er kæmpe sponsorpenge i det. Så det er blevet en kæmpe forretning, specielt efter en type som ham her er kommet ind i sporten, og det er blevet mere populært. Fremtiden for UFC, ja, men jeg forudser, at der kommer flere regelændringer. Hver gang de ændrer nogle regler omkring handskestørrelser, eller oktagonens størrelse, eller hvad for nogle ting man må, hvilke slag man må,
så ændrer kæmperne, så bliver de nødt til at, kan man sige, ændre sig i forhold til det. Man kan sige, og de prøver hele tiden at ændre det i forhold til at gøre det mest underholdende. Hvad vil publikum se? Vil de se, som de ser det første billede, hvor man ser en, der er ved at blive kvalt, altså en submission? Vil man prøve at gøre det mere teknisk på den måde? Eller er det det nederste billede, man vil gerne se folk, der slår og knock-outer folk mere? Jamen, så skal man rette på nogle andre ting ved sporten. Eller det tredje billede oppe i højre hjørne, hvor vi ser Marco Madsen, den danske bryder, som klarer sig rigtig, rigtig godt i UFC i øjeblikket. At han laver en masse brydergreb, som han egentlig vinder på point, fordi man får point ved at lave de der takedowns, som han er i gang med at lave. Og det er der også nogen, der er imod, at der kommer for stor fordel ved at være bryder i sporten. Så jeg forudser, at der er flere og flere regler. En af de ting, jeg kunne forestille mig, der kommer regler omkring, det er den næste ting her, som er spark til benet. Spark til benet er specielt virkelig effektivt i øjeblikket. Det er en måde, man kan ramme modstanderen på, ved at stadig holde afstand, så man ikke er inden for rækkevidde af slag. Og hvis man er rigtig god og har en god baggrund inden for sådan noget Muay Thai, kickboxing og sådan noget, og god til at ramme benene, så kan man egentlig, som man ser på billedet til venstre, få ens modstanders ben til at blive helt blodfyldt og færdigt. Det vil sige, at de kan ikke støtte på det, og det vil sige, at kampen bliver svær for dem. Så hvis du går og hakker på benet i løbet af nogle runder, så kan du gøre det færdigt til sidst. Men man begynder at sige, hvad for nogle skader er det, der kommer ved de der knæ der, og må man, nu gør ham her, Justin Gaethje, han sparker på indersiden af benet, og det er måske okay, det gør nok bare rigtig, rigtig ondt på Dustin Poirier, men hvad hvis nu han sparker direkte på knæet, er det også i orden, må man det, hvordan skal man fortolke det? Hvis man laver restriktioner i forhold til benspark og hvordan man må sparke på benet, så gør det, at kæmperne bliver nødt til at stå på en anden måde. Kan man sige, hvis de må sparke direkte på knæskallen, så er det ikke så godt at stå med et ben for langt frem, så skal man stå med bredere benstilling. Så der er en mulig ting, der gør, at tingene ændrer sig, og det, jeg kunne forestille mig noget omkring det her, fordi det dominerer sporten ret meget, de her spark til benet i øjeblikket. Det kunne være en ting, der blev ændret. Det skal også siges, at nogle gange er det ikke en fordel at sparke til benet. Her ser man Anderson Silva, som efter han har sparket op på et knæ, der flækker han så sit skinneben. Så nogle gange, og så tabte han selvfølgelig kampen bagefter. Nogle gange er det ikke en fordel at sparke. Man skal være ret god til det. Så ja, det kan gå begge veje med de der benspark. Idræt eller sport? Jamen UFC er jo et klart eksempel på sport, i hvert fald som det er nu. Vægtklasser, regler, systemer, bælter, man vinder penge, de er alle sammen professionelle. Før i tiden, da UFC startede, så var vi måske mere over i noget idræt, eller i hvert fald et eller andet, vi måske ikke har set før, fordi det her med, at der ingen regler var, men og sådan en meget, meget lille organisering omkring det. Og de her, de var jo ikke sådan professionelle som sådan, de var på kontrakter, der var en pengepræmie til sidst, men det var ikke sådan helt, og var formålet at finde ud af, hvilken sportsgren, der var den bedste. Det var måske heller ikke sådan et direkte sådan sportsformål. Så på en eller anden måde, så startede UFC egentlig meget sjovt, sådan et underligt sted mellem idræt og sport. Men er senere bare blevet kommercialiseret, og er nu det, man vil kende som en normal og anerkendt sport. Og det sjove ved, at det bliver mere og mere anerkendt, er jo også måske et eller andet i vores samfund, hvor vi har en højere og højere tolerance for vold. For da UFC kom frem, så tænkte man, at det var ultravoldeligt, og at hvordan kunne man overhovedet se sådan noget, og det blev ulovligt i flere stater, blandt andet New York måtte man ikke dyrke UFC, eller kan man sige, sende det i fjernsynet og sådan fra stadions fra New York. Men nu er det mere og mere accepteret, og bliver egentlig bare set som en eller anden form for ekstremsport. Og det er også det, der ligesom kendetegner det senmoderne samfund, at de her ekstremsport, de vinder ind. Ja, mange tak. Det blev lidt mere end 5 minutter. Jeg håber, I kan holde det kortere.